Så er der egentlig en, der sidder fast her. En fin lille havre. Passer fint lige i røven her. Så det er fandme godt på sidste dag lige at få en lille forløsning her. Den hakkede bare som en havre skulle hakke. Altså, det var da rigtig dejligt. Ikke alt det der pjat. Så ja, dejligt. Den er 51. 51 centimeter. Smukt. Skønt. Ja, så fik jeg lige en havre her på 49 cm. Det er også holdt hårdt her med masser af følger og hak, der ikke rigtig er blevet til noget. Så det var altså rigtig godt lige at få en forløsning her, lige på falderæbet. Solen er der. Har du godt? Ja, det har jeg stadig lige under det. Jeg tror, jeg går langt, når det er lang tid siden, jeg tager det. Det er også lang tid. Først Ørl. Så er du i over målet. Yes, man. Så det er flot. Rigtig flot. Flot farve, mand. Og vi havde nu haft der mange følger her, og så lige pludselig så lykkedes det alligevel. Ja,
Ja, så har vi fanget nogle små, ikke? Ja, nogle fjæsing, og du har taget en hulfisk også. Yes, yes. Yes, yes. Hvad er den? Leverer den munden? Ej, hold lige den der. Jamen, jeg har målbånd derhjemme. Derhjemme? Ja, der er i Kampenborg. Du har jo din HN Nyborg. Jeg siger en 46. Ja, så må lige den af, ikke? Sure, den er lidt slank i den, ikke? Men den er kraftet med det der, det smager godt. Hvor er det, den smager godt, du? Ja, kødet er helt rødt, du. Ja. Det er ikke en sildeder, men den er lækker. Ja, lækker. Det er, ja. Det er omkring, ikke? Den er sgu 50. 49. 49, ja. Du husker dem, vi tog ude på dæmningen på 50 og 55. De så meget, de er jo så også meget kraftigere i det, ikke? Jo, men det er stadigvæk. Ja. Om de var brede, dem vi havde, der var den der stime, ja, der gik der, det var fandme nogle flotte, nogen i forhold til, ja, til længden, de havde, ja, ikke? Ja. Men den der, den smager da tonsvis godt, den der. Der er lige totalt klar, man, til røgeovnen, den her. Lækkert, mand. Så næste gang skal kanin... 10-4, John. Tillykke med den. Første rigtige... Ja, og også holdt hårdt, mand. Ja, ja. Kæft, som vi var kæmpe for den, altså. Og John må ikke lægge det på YouTube. Boom.